Hej venner, det er Johanne, min kæreste. Hej hej. A.k.a. Dip dronningen. I dag skal vi ikke lave noget med dips, men vi skal lave spaghetti carbonara. For mig kommer spaghetti carbonara sådan lige efter dips i noget, jeg bare elsker. Der er mange, der også godt kan lide det, fordi det er en lækker ret. Den har dybt cremet sådan umami og røg, og den har alle de gode ting, der skal til. Den bliver jo lavet med forskellige ingredienser, hvis vi lige skal se herover. Så har vi den her Pellegrino Grino osten her. Den er 36 måneder modnet. Så det er den originale udgave. Vi har pasta ned fra, altså frisk pasta fra Italien. Vi har pancetta. Normalt bruger man røget svinekæber. Okay. Det kunne vi ikke rigtig få fat i vores supermarked, men de havde det her håndsaltede røget pancetta, altså italiensk bacon fra Italien. Og så har vi æg, sort peber, lidt olivenolie. Og en lille bitte smule salt. Og det er super smukt alle sammen. Og så har vi den her. Men hvorfor står du med den her i hånden? Altså, the elephant in the room. Hvad foregår der? Det der foregår, det er, at man kan også få spaghetti carbonara fra Knorr. Og det her ikke 5 minutter. Altså, du åbner, hælder kogende vand i. Ja. Og så rører du i den. Og så ligger du 5 minutter efter, så er der varm mad. Ja. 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 Jeg ved ikke, hvor meget det har med spaghetti carbonara at gøre, men det tager 10 minutter at lave det her. Okay. Det ved jeg. Det er ret hurtigt, 10 minutter. Det er jo ægte fast food. Jamen, det er også en hurtig ret at lave. Vi går i gang med at lave vores spaghetti carbonara. Ja. Når vi smider pasta i kogende vand, så starter vi en timer. På den måde så er det færdigt helt på samme tid. Præcis. Og så er det lidt mere lige. Ja. Når der går første 5 minutter, hælder vi vand på den. For den her skal jeg bare have noget kogende vand på. Okay. Og så skal det røres, og så slår man bare et eller andet sted. Har du set Jetsons, da du var barn? Nej, jeg tror, jeg du kender godt Flintstones. Ja. Ja, bare ja, du. Vi havde noget, der hed Jetsons, og Jetsons spiste faktisk sådan noget her. Det var så fremtid af Flintstones. Så de havde robotter og sådan noget, ikke? Okay. Så du skal ikke være i tvivl om, at der er rigtig meget af det her, der er et produkt af vores teknologiske udvikling. Mm-hmm. For at vi skal kunne klare os af ekstreme forhold. Så ved jeg ikke, hvor ekstremt et forhold det er, når man ikke gider at lave mad, eller ikke tror på sin egen evne. Det er rigtigt. Så nu synes jeg, at vi skal gå i gang. Hvis du tager en gryde. Ja tak. Den er ja, her. Du må jo lige fortælle mig, hvad du skal bare fylde den med vand hertil. Ja tak. Kogende vand. Sådan der. Perfekt. Den kommer du med herover. Hot water. Bum. Så tager du salt. Må vi godt bruge den her? Ja. Noget dyrt. Ja, det ved du hvad, det er, vi har skruet op for kassen i dag. Ja, det må jeg fandme sige. Hvor meget skal det i? Det skal være sådan cirka som havvand, ikke? Ikke så meget, når man laver carbonara faktisk, okay. Fordi der er så meget... Når jeg har salt i den der? Ja. Okay, alligevel lidt mere end... Ja, men der skal ikke så meget i. Der var heller ikke så meget i. Nej, nej. Vi er jo ikke lige så rige som nogle andre YouTube-kokke, der bare rigtigt. Kan sprøjte med... Ja, gider lige at subscribe og sådan noget. Ja. Når vandet koger, så kommer vi det her i, og jeg tager lige en timer. Ja. Og sætter den på 5 minutter til at starte på. Okay, pasta i. Trykker du på start? Skal jeg gøre det? Ja. Hør. Go. Super. Der pasta over det hele. Vi skal have revet masser af ost. Vil du gøre det? Det vil jeg rigtig på gerne. På den fine del her. Ja. Og jeg går straks i gang med at stege vores pancetta her. Godt med pancetta, ikke? Og det er helt vildt. Altså, prismæssigt, der koster sådan en spaghetti carbonara, den koster altså 20 kroner for Knorr. Altså den for Knorr der, ja. Ja, og okay. Hvis man selv skal lave det med alt øko og det bedste af det bedste råvarer, som vi har her, ja. Så er vi oppe på en pris, der hedder 60 kroner. Tidsmæssigt så tager det dobbelt så lang tid, så i stedet for 5 minutter, så tager det 10 minutter. Jeg tager en lille smule olivenolie her. Lige kommer det på. Bare lige en spiseskefuld til at starte stegning på bacon her. Og det dufter bare helt vildt og det hvor, her. Og hvor kan man finde den? Er det også bare i hele almindelige supermarkeder? Det er også helt, ja. Altså man kan finde det ret mange steder. Vi skal bruge 2 hele æg og 2 æggeblommer. Det vil sige, der er 1. Så er der 2, og vores pasta, vi gør her, og bliver kogt. En æggeblom, og det er så frisk det her æg.
her på panden, der skruer jeg helt ned nu. Og lader det sidste bacon blive sådan lidt crispy noget af det, og noget af det bliver lidt mere chewy. Det er sådan, det er. 30 sekunder til, at vi skal hælde vand i vores knorre pasta carbonara. Jeg er så spændt. Altså, jeg er mere spændt på det der, end jeg er spændt på det her. Fordi det her kender jeg. Jeg kender dig. Jeg ved, hvordan det her niveau bliver, men det her det er meget sjovere. Okay, du skal stå klar, skal jeg? Jeg er klar. 6, 5, 4, 3, 2, 1, kør! Sådan der, og så putter man... Der er sådan en streg, hvor der skal være vand til. Ja, det har jeg gjort. Perfekt. Så lægger du bare jeg lukker bare. Ja, yes. Så gør man faktisk det, at man tager det her pellegrino grino osten her. Ja. Og kører det ned i æggene. Yes. Og det var to hele æg, to blommer. Ja, tak. Så tager vi en hel masse sort peber. Det skal være frisk, grovkværnet sort peber. Ja, for der er sådan relativt meget sort pebersmag i en carbonara, er det ikke? Og den varme, der ligesom er fra sort peber, ikke? Jo. Det er jo rigtig, rigtig lækkert. Det er sindssygt lækkert. Altså, jeg har ikke fået en carbonara i God knows how long. Så jeg glæder mig, og jeg er mega sulten. På sit pancetaen, den er blevet super, super lækker at kigge på nu. Den er sådan helt crisp. Det er virkelig ikke en svær ret at lave det her, det vil jeg sige. Så nu skal vi bruge det smag, der sidder hernede. Så jeg tager en lille smule vand her fra min pasta. Jeg deglaserer min pande. Det vil sige, at jeg får lige kogt det her. Ja, der skal lige have igen. Du deglaserer. Ja, det betyder, at jeg tager alt det smag, der sidder på panden. Det tager jeg lige og lader koge op. Ja, tak. Og spændende. Yes. Nu tager jeg det her skål her med æg og ost og sort peber. Ja. Så jeg lige og laver sådan en ostecreme her. Okay. Så jeg skruer op for panden der. Ja, tak. Så tager jeg lidt pastajuice herfra. Det er noget med, at det er meget smart, for der er noget stivelse i pastavandet, er der ikke? Ja, både det, men også fordi, at det her må godt have en lille smule væske i, så det ikke bare går hen og brænder på. Ja. Jeg tager lige og smager på pastaen her. Og skal den være færdig tilberedt nu, eller må den godt være lidt undertilberedt? Den skal lige mangle 2 minutter jo, fordi den skal også lige have på panden. Det var det, jeg tænkte. Ja. Slukker her. Prøv lige at se det her. La la. Okay, så det er ned i alt det der, der bare giver smag. Præcis. Jeg kommer en lille chat. Pasta vand ned i, cirka en kvart deciliter. Det er jo med til at nedkøle vores pande. Den skal jo ikke være sådan brændende varm. Trækker den for varmen. Varmen kører stadigvæk. Jeg har min æggemasse her. Det kommer jeg i. Pastaen. Og så er det her, vi så laver den her cremede sovs. Og hvorfor? Og bare lige for, altså, jeg ved det godt, men til alle, der måske ikke har lavet det før, hvorfor er det så, at det bliver cremet nu? Det gør det, fordi vi har noget ost, og æggen går ind og legerer. Yes. Og osten her, den går simpelthen ind og dænder creme, ligesom når vi smelter noget ost. Op, du skal tage carbonaraen nu. Det er altså voldsomt, det her. Der er meget på spil. Ja, der. Okay, og hvad vil du have at gøre? Rør lidt rundt. Nu skal du røre rundt det, og så skal du få det op på tallerkenen. Ja, tak. Og det skulle være færdigt nu, simpelthen. Ja. Ja. Yes, det har de jo sagt. Ja. Så jeg anretter. Du kører bare. Herover, der kommer jeg det her pancetta ned i. Helt sprød, lækre, hjemme, håndsaltet, hjemme, syltet pancetta fra Sicilien. Prøv at se det her konsistens her på min sovs. Den er sådan... Wow. Kan du se? Og duften, ikke? Så. Oh my god. Okay, det. Så skraber vi lige vores sovs. Prøv at se, hvor tyk det er blevet. Næ? Der er ikke nogen fløde i. Nej. Men de ligner sådan en jævn sovs. Ej. Så lidt. Sådan. Så tænker jeg, at sandhedens time er kommet. Hold da op. Vi har tilberedt begge pastaer, som de skal være. Ja. Efter vores mening og efter indpakningens jeg vil sige det sådan, jeg lagde en gaffel frem, men du kan godt se, det her projekt med en gaffel, tror jeg ikke på. Prøv lige at se det her. Det er, altså, bare lyden. Ej, men jeg kan ikke holde spændingen ud. Og så duften og... Altså, lige noget sådan noget. Må jeg godt fodre dig? Nej. Kom nu. Nej, det må du ikke. Du må få dig selv. Kom nu. Nej, igen. Det er ikke den type video. Kom nu. Nej, jeg vil ikke. Også fordi det er sikkert meget varmt.
Okay. Vi prøver selv. Så smager jeg først. Ja. Ja, der er en grund til, at det er en klassiker, ikke? Ja. Ja. Altså, der er knæsende bacon, varmen fra sort peberkorn og det her tiwi lækre pastastykker, ikke? Altså, prøv lige at se. Det er sådan nogle... Se, det er jo der, man lige skal koncentrere sig for at gøre det her en lille smule elegant. Det kan jeg godt se, det kommer ikke til at ske. Wow. Nå, skal vi prøve at smage den anden? Mm. Det er jo en helt anden ret end en fløderet. Ja. Men prøv at tænke på prisen, ikke? 20 kroner, 60 kroner. Det er ikke fordi, du får 60 kroner bare for lov til at lave en hjemmelavet carbonara. Du får lov til at lave en fuldstændig økologisk carbonara, lavet med det bedste af det bedste råvarer, Europa kan levere. Ja. Og det er der, jeg synes, så er det altså ikke så dyrt. Og som du kan se, skat, ikke, så er den blevet altså lidt mere cremet nu. Er det rigtigt? Men så måske skulle den have ventet lidt mere end 5 minutter. Konsistensmæssigt synes jeg, at den er blevet meget bedre. Ja. Ikke? Så konsistensen har det altså ramt ret godt. Ja. Det må man sige. Skål i carbonara. Den smager meget af løg, og så smager den sådan af bouillon-tjerning. Ja, men den smager altså også af den der pulver-bernis. Ja. Har jo samme farve næsten som den, der er meget lysegul, ikke? Jeg vil ikke sige, at den smager dårligt. Det gør den ikke. Altså det her, det er sådan noget, jeg craver nogle gange nogle lidt specielle ting. Ja, det må være en af dem. Og vil du være lige så meget, som jeg elsker det her herovre, så har det her også sin eksistensberettigelse, vil jeg sige. Ja, tak. De var to forskellige retter. Meget forskellige. Selvom de hedder det samme. Der er noget sjovt i at prøve det her færdige retter, altså der, hvor man lige hælder noget vand. Også dem, der man køber på dåse. Jeg har stadig en boller i karri og hakkekød med blød løg, fordi jeg synes, der er noget sjovt i at købe noget og så genskabe det. Og så ikke være sådan, du ved, det er noget lort, men det der, man nogle gange, så skal man også lige forstå, hvad produktet er lavet til, og hvad den skal spises som. Ja. Hvis du kigger på mængden, ikke, så er der dobbelt så meget her. Og så skal det jo også lige... Så dyrt er det altså heller ikke. Nej, det er det virkelig ikke. Jeg skal være ærlig sige, at nu står jeg her og spiser den her nu, ikke? Og den er virkelig god. Men lige så snart det her kamera det slukker, så ved vi alle sammen godt, hvem der æder det sidste af den der. Og det er ikke dig, og det heller ikke dig, Ludvig. Det var... Nej. Tak fordi du kiggede med. Jeg skriver opskriften på spaghetti carbonara her under videoen. Jeg håber, at du har lært noget nyt. Jeg håber, du vil prøve at lave en spaghetti carbonara. Hvis ikke du kan finde pancetta, så kan du også bruge almindelig bacon. Hvis ikke du kan finde frisk pasta, kan du også godt bruge tørret pasta. Æg kan man altid få færdigt. Sort peber, lidt olivenolie og osten her. Det var en rigtig lækker, moden pancetta, jeg kan ikke udtale det. Jeg håber, at du siger noget med... Ciao bella, og italiano, pepperoni, oregano, calzone, Milano, den slags ting. Ha' det godt.